bagved selvfølgelig. Nej, det er godt. Kun dem, der skal med sten, der skal gøre det. De andre, de har sørget for jer. De har sørget for det. Nej, sten har ikke. Derfor skal I gøre det. Jeg skal have lidt del af, hvor vi skal stille aktiviteter. Altså med ungdomsaktiviteter. Aktiviteter hjemme på lokalplan. Og også dem, der bare har lyst til at sætte helt andre arrangement. Der i med en spejderforening. Hvem af jer har tidligere deltaget i Tribunker? Hvem har gang i et eller andet lokalt Tribunker? Godt. De to markeringer kigger med mig. Den der, den der. Ja, så er det som de her. Det kommer som en tyv i natten. Hænderne op eller bukserne ned. Jamen, de har vores nøgle. Så det er forvejen, vi skal. Nej, den går så alle var klar over det. Kom nu. Lidt frugt, lidt kaffe, en kage. Kom og tag, hvad I vil have. Rejs dig op. Hvorfor var det lige præcis, jeg gik ud af linjen? Kan du gå lidt ned i knæ eller et eller andet? Derovre, Dorte, derovre! Du skal ikke ned! Ja. Og giv kameraet til Jesse. Det er en lidt dårlig idé, I går ud af rækken. I skal tilbage igen. Nå, ja, Ikke så langt ned. Ja, nej. Jeg kan ikke få fat i det. Du må ned på knæ, skat. Hold da, jeg er ikke fat i den glider. Det er bare ud af her. Det er godt, Sten, det der. Det er sådan, vi skal have det. Stav hende, Sten, stav hende. Så gengiver vi en lille ting, der hedder baner. BANA. Det er sådan en teknik, man bruger til at sælge med. Det står for, B står for behov. Der skal man ind og afdække det behov, som en eventuel kunde kunne have. Så kommer man ind og bladet, så står for accept. Der får man en delvis accept. Gå ind og stille nogle ja-spørgsmål, noget som de næsten nødtvunget bliver nødt til at sige ja til. Og når man har fået det, så siger man så, jamen når de nu har sagt ja til de her spørgsmål, eller stiller, så siger jeg jo snart, at den perfekte løsning, det er endet. Så derfor
Godmorgen. Jeg udtrykker min dybeste respekt for 3F Ungdoms ledelse, som det rent faktisk er lykkedes at lægge denne, rusfest på min sidste dag som statsminister. Det viser jo kun, at I har holdt jer rigtig godt orienteret om Venstres politik. Tak for det. Jeg skal nok lade være med at sige noget til Helle og Ville. Herhjemme, der har regeringen opnået en lang række resultater. Vi har fastholdt skattestoppet. Ja, jeg kunne blive ved. Jeg har længe spekuleret på, om Lars Løkke ikke var på vej ud af dansk politik. Det bliver ikke for de her 4 væg, tror jeg. Ja. Skulle egentlig have været dronningen mig. Høj, Lars Løkke. Hvis du skal være statsminister, bør du måske være knap så væk, se det væk, du holder til her. Jo, som sagt er dronning Margrethe, der skulle have indviet toilet. Skal jeg begynde forfra, eller pænt, er det fast nok kommer op? Inden vi slutter helt af herfra, så har vi en helt speciel hilsen fra de aktive i 3F Ungdom, som Trine Christiansen gerne vil være. Der er en ganske særlig person til stede her i dag, som har gjort rigtig meget for os unge aktive i den periode, han har været hos os. Vi kan takke ham for, at vi har nået så meget. Ikke nok med, at han er sjov, han er super motiverende for en, han er en ægte ven, han er ærlig, han er ikke en skid autoritetsfuld. Og han har ikke det mindste imod at tage en lille givenapper med os, når vi skal feste. Den her person, han ynder at sige, når den halve verden blinde kommer begge frem. Han er den halve, der har båret os frem. Vi var blinde, og nu kan vi se. Når det er sagt, så giv en stor hånd til Sten Frisk Ørst. Karina, hun har været ude med mig. Og jeg har 2 drenge med at ligge, så de skal med en tur i turen, og man kan faktisk på et turbokursus, eller en helt vildt anden fed aktivitet, så jeg har for den her gang. Vi ses!